Det er en fisk. Jeg synes, det er sjovt. Så der er nogle dyr, der bliver glade. Kom så. Vi skal bare lige have den herop. Så er jeg sikkert ked af unaturlige årsager. Ja. Så den har jeg ikke lyst til at røre. Du skal heller ikke røre ved den. Du skal bare røre ved pinden. Det er en fisk, Stenno. Prøv at forestille dig, hvordan vi fanger fisk. I virkeligheden. Der er sådan, de drukner. Er det ikke forfærdeligt? Vent lige. Vent lige. Nu ved jeg, hvis nu jeg har den lidt længere ud, så kan jeg fange den. Ej. Det er ikke lyst til at være en del af. Var du kedelig? Nej, jeg må ikke gå endnu, jeg har ikke fisken. Jeg skal nok få den, bare vent. I overmorgen. Nej, pjat med jer. Se! Jeg har... Ja, færdig i den. Men tænk, at en død fisk kan lave sådan noget, der laver det. De smagte bedre før jul. Altså, ligesom hvis man har et eller andet hår, man ikke kan få plukket ud, så bliver man bare nødt til at blive ved. Hvad slags fisk er det så? Det er jo det, jeg vil finde ud af. Eller kigge på den i hvert fald. Du får kun bladet op. Den ligger lige der. Der var den. Jamen, det ved jeg godt. Men altså, jeg forstår ikke, hvorfor. Bare tage præcis 2 kinde. Hvor er den henne? Så prøv du. Den er lige der. Det er den der klump. Vi skal have den herop. Ja, det har ligesom forestillingen. Se, der fører den bare længere ud. Ja, så få den op. Hvad slags fisk er det? Jeg ved det ikke. Jeg holder den. Træk den op. Den er ret stor, faktisk. Hvordan skal jeg trække den op? I fingrene. Den lugter. Ja, det gør fisk, Stenno. Jamen, vi kan også bare lade den ligge der. Men hvad er det for en slags? Er der nogen, der ved det? Skal den være orange? Har du filmet mig helt?